ピカチュウ。Velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Moon. Vi er tilbage, og jeg efterlod jer lidt på en cliffhanger sidste afsnit, for jeg ledte efter en meget specifik Pokémon. Den har jeg nu fundet. Den er lige her, og jeg er sygt bange for, at jeg kommer til at one-shot den. Så jeg tænker lidt, at jeg bliver nødt til at skifte til nogle dårligere Pokémons måske, eller skal vi prøve et enkelt angreb? I hvert fald, okay, jeg prøver at angribe. Det her, det kommer til at blive noget gøjl. Hvad hedder det? Tusind tak, fordi I følger med. Efterlad den her video et like. Det er jeg super glad for. Åh, det er heldigt. Okay, vi har Pichu. Jeg er ret sikker på, at vi har Pichu. Jeg vil så gerne have en Pikachu på vores hold, fordi det er den fedeste Pokémon i hele spillet. Så ja, det ser ud som, vi måske er heldige. Kom så, Pichu. Så ja, efterlad et like, hvis vi kan ramme 100 eller 200 likes, så bliver jeg glad. Det er så fedt, I følger med. Og husk at dele den her serie med jeres venner op i skolegården, eller i, ja, hvor I er på arbejdet, gør et eller andet. Men vi har fået fat i Pichu, og jeg er super glad for det her. Nej! Okay, så det her, det er nice. Vi har Pichu på holdet. Hvad står der om den? Selvom den her Pokémon har et sødt look, så så skal du være opmærksom på, at hvis du vælger at leve sammen med den, så skal man være parat på, at man nogle gange får nogle elektriske stød. Så vi har fået Pichu. Den udvikler sig kun, hvis man behandler den godt, hvis man ligesom hvis den er glad og den bliver brugt i kamp og alt sådan noget. Så det er meget fedt. Den skal hedde, hvad skal den hedde? Den skal hedde nu havde vi også Robin Samse med sidste gang, og jeg vil egentlig også gerne have Lasse Vestergaard med på et tidspunkt. Så jeg synes, den her, den skal hedde Robin Samse. Fordi så er de også med på vores tur. Oh, nej, det var ikke det, jeg ville. Så jeg har lige rimelig meget kludret i det der. Jeg ville ikke have trykket enter der. Men det er også fint, så jeg kluder navnet op. Så det bliver en god titel til den her video. Så nu har hvordan ser vores hold ud lige nu egentlig? Så vi har Jan. Vi har Jan kørende, vi har Thomas, og vi har Gex, og vi har Trump. Jeg kommer ikke til at bruge Trump, og jeg kommer ikke til at bruge Ladybar. Men jeg vil gerne prøve Gex. Det er lang tid siden, at jeg har brugt en bug-Pokémon i et spil. I et Pokémon-spil. Og hvad er den? Den er forhåbentlig ikke også elektrisk. Nej, den er kun bug. Så det er ret spændende. Jeg tror også, den er en helt ny Pokémon, så den vil vi gerne prøve at bruge. Så har vi en Young Moose, den kommer vi ikke til at bruge. Og vi har den søde lille Jan, som er vores bedste Pokémon lige nu. Vi skal videre, fordi jeg tror, at vi måske får en experience share herop. I hvert fald vil jeg meget gerne have lov til at få healet mine Pokémon'er snart. Det er lidt voldsomt det her. Okay, vi er på vej op til festivalen nu. Og der er en Rockruff, der teaser os lidt i hjørnet der. Jeg havde en Rockruff, jeg synes ikke, det var min bedste Pokémon i sidste spil, så jeg håber, at jeg kan få en ny og bedre en i det her spil. Hvor Kanu Hunan er her, og han siger Harla, han hedder Harla. Alola-regionen består af fire øer. Fire styks. Og hver ø har dens egen, beskytter, Pokémon-beskytter. Og i dag, så holder vi en festival for at vise for at takke vores store og seje Pokémoner, vores beskyttere, Pokémon-beskyttere, altså den Pokémon, som reddede os i et af de tidlige afsnit. Og de her store og seje Pokémoner er nogle beskyttere, som vi gerne vil have, bliver ved vores side i lang tid. Nå, så du kan kalde det en festival, men det her, det er kun en af de sjove ting, du kommer til at se, imens du er her. Der er måske nogen af os. Hvad står der? Der er måske nogen af der er ikke så mange af os, men alligevel nogen af os, som kommer til at gå all out her i aften til den her festival. Okay. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Kan du ikke heale mine Pokémoner? Okay, han siger det samme som før. Kan du ikke heale mine... Jeg vil have min heale mine Pokémoner. Okay, der har vi Hav igen. Den gode Hav, lille Hav. Med hans Rowlet. Hov, Howard, Natalie. Han siger egentlig hej.
Mand, jeg troede aldrig, jeg ville nå det. Mig og Rowlet har været her og ventet i evigheder. Siger den. Vent lige. Er der ikke nogen, der har fortalt dig om i nat? Eller om i aften? Åh ja. Det er lige i tids nok. Til hvad egentlig? Hvad er du tids nok til? Siger Nebby i tasken. En full-powered Pokémon kamp. Okay. Vi skal kæmpe sammen i Tapu Pokus navn, og vi skal ligesom bruge vores bedste moves mod hinanden i en venlig kamp, som ligesom kan gøre vores gøre Tapu Poko, som er den her beskytter Pokémon, glad. Uhuh! Så vil I to kæmpe mod hinanden i den her kamp. Og så siger Lily, hun spørger også, om vi vil tage del i den her kamp. Jeg kan ikke lide, når Pokémon kæmper mod hinanden. De kommer så ofte galt sted. Men det ser ud som om, at det er en meget, meget, meget vigtig begivenhed. Så jeg bliver nødt til at holde øje med jer begge to, siger hun. Hun er ikke så glad for at kæmpe i det hele taget. Hun er lidt bange for sådan noget. Din Pokémon har kæmpet for dig, så nu skal vi lige vise dem lidt medlidenhed og lige passe lidt på dem, Natalie. Så han healer mine Pokémon. Det er godt. Tak for det. Er du klar til den her Pokémon battle? Skal vi ikke bare sige ja? Jeg tror, vi kan klare det, så lad os komme i gang, siger han. Okay. Så vi har endnu ikke lært set moves, vi har ikke lært noget, men indtil videre så er vi i gang. Så nu må vi se. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. For alt livet på vores øer. Og for alle dem, som vælger at tage ø-udfordringen med kærlighed, eller med venlighed, eller med glæde i deres hjerter, så beder vi for deres beskyttelse. For alle dem, og for alle på øen Millimilli. Må denne Pokémon-kamp være en offring til vores øs beskytter Pokémon, eller beskytter ånd, eller ja, ånden ting, Tapu Koko. Foran der står står Hav, som er mit barnebarn, som er Kahunaens barnebarn. Det er han. Skal vi kæmpe mod ham? Det kan jeg ikke engang huske. Og før ham står Natalie, som engang har mødt Tapu Koko. What? Hvilken mærkelig lille ting Tapu Koko er. Det er bare typisk den, siger mor eller hvad. Moren er lidt en. Beskyt Natalie. Beskyt lille Natalie. Så længe vi begge to har det sjovt, så er jeg sikker på, at vi kan få en mega fed kamp. Ikke også? Siger Hav. Så han er bare han elsker at have det sjovt, så det er godt. Natalie, Hav. Må I vise jeres Pokémons kræfter. Så nu skal vi kæmpe mod Hav igen. Så Hav, jeg er ked af det, men du har altså en græs-Pokémon, og jeg har en ild-Pokémon. Så, men du har to Pokémoner nu. Jeg bliver challenged by han har også Pichu. Så, jeg tror altså, vi lader Jan trumle lidt her i starten. Vi skal lige have et ordentligt hold op at køre, før vi kan begynde at sådan skifte mellem de forskellige. Så jeg har slet ikke prøvet Lick endnu, men det er, Pichu er sådan en Pokémon, hvor hvis man angriber den fysisk, så bliver man ofte paralyzed, og det vil jeg ikke, eller man bliver lammet. Så vi bruger angreb, som ikke er fysiske lige nu, for ikke at blive lammet. Det synes jeg i hvert fald ikke, jeg kan huske den her, så vær opmærksom på det. Hvis jeg har brugt Scratch lige nu, så er jeg ret sikker på, at jeg bliver paralyzed i hvert fald. Så vi bruger Ember. Jeg kan ikke huske, jeg tror Lick også er et fysisk angreb, det er bare special fysisk, så jeg tror heller ikke, jeg tør at bruge det. Så jeg lader bare Jan tæske dem. Rowlet er på vej ud. Keep battling. Sød lille Rowlet. Det er mærkeligt, når man har spillet med Rowlet i så mange timer, og nu kæmper man mod den. Men ja, Rowlet er et nice Pokémon. Altså, jeg er mest fan af de to, og på sidste pladsen kommer vand-Pokémon i det her. Og det er egentlig sjovt, fordi jeg er faktisk ret stor fan af vand-Pokémon generelt i spillet. Jeg tror, min yndlings vand-Pokémon er
at den fra sølv og guld, den er Croconaw ting, der bliver til Croconaw, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder til at starte med. Den er vild nice Pokémon. Okay, vi vandt. Og han siger, yay, det var endnu en fed battle i år. Fedt. Jeg er sikker på, at Tapu Koko kunne lide det. Phew. Det var simpelthen så sejt, Natalie. Det var en virkelig, virkelig sej kamp. Jeg havde det fantastisk, da jeg kæmpede mod dig. Ja, det var en rigtig god kamp. Men det her, og vel selv Tapu Koko. Koko! Har I hørt det selv? Tapu Kokos sang, hvor han siger, at han er tilfreds. Og jeg har næsten glemt det her. Men jeg tror, det er på tide, at du tager det her, Natalie. Hvad er det, vi får nu? Det er nok set power. Er det ikke det? Nå jo, det er den der... han har lavet den der dims op til en set ring. Til en ring. Det er egentlig mærkeligt, at det hedder en ring, når det er et armbånd, man har på. Det giver egentlig ikke mening. Det har jeg ikke tænkt over før nu. Din set ring er et mysterie, et meget mystisk armbånd, som gør det muligt for dig at drage kraften, en særlig kraft ud, som ligger dybt inde i hver Pokémon. Og de kan så på den måde fremfinde deres set power. Og hvor også Kahunaer kan lave de her refinere de her sten, som en som for eksempel din glimrende sten, glitrende sten, som du fandt fra Tapu Koko. Og så kan du lave den om til den her set crystals og proppe den der ring. Men indtil du finder set crystals, indtil du finder de her set crystals, imens du på i gang med at lave den her udfordring, så vil du ikke være i stand til at få fat i de her, bruge den her set power. Så vi kan ikke bruge ringen endnu, men imens vi på rejsen, så kommer vi til at finde de her sten, så vi vi kan bruge sea power. Så det bliver spændende. Og du har endda alligevel fået den her sparkling stone, så det er egentlig mærkeligt åbenbart, at vi har fået den her ring eller den her sten, selvom vi ikke har nogen af de her set power crystals. Det er meget mærkeligt, synes han. Men det ser ud som om, at Tapu Koko er ret glad for dig. Så måske har den en mission til dig. Med andre ord, så er det på tide, at du kommer ud, og så begynder din ø-udfordring. Hvis du besøger hver ø, så vil du måske finde ud af, hvad den mission er, som Tapu Koko har sat os ud på. Jeg bliver ved med at sige hans navn forkert, det er jeg altså ked af. Spørger vi lige, hver island. Der er 4 øer, og du bliver nødt til at tage ud til hver ø i den her Alola-region. Og hver ø har en ø-challenge, og hvis du gennemfører dem, og det er ø-challenge, og den skal man gennemføre, den her ø-challenge, for at blive den bedste træner. Og det bliver den bedste ø-challenge champion, som der er. Woohoo! Det lyder fedt, ikke? Jeg kan ikke vente med at komme i gang med et rigtigt eventyr, siger Hav. Kukui siger, jeg vil fortælle om ø-udfordringen senere. Så det bliver spændende. Men indtil nu, der har vi et hold af Pokémoner. Og jeg forhåbentlig får jeg experience jer lige om lidt, så er alle mine Pokémoner for experience, mens vi spiller. Det kunne være rart. Tapu Koko er utrolig, er han ikke? Siger Lili. Jeg håber, at vi en dag kan møde den og sige tak, fordi han reddede Nippy. Det håber jeg også. Pew! Siger Nippy. Siger vi, det mener vi også. Den reddede også dig, gjorde den egentlig ikke? Og efterlod dig med en sparkling sten. Så selvom du er en stranger, er en fremmed for det her sted. Og selvom vi var en fremmed for det her sted. Jeg lagde lige trykket det forkert. Jeg gætter på, det er på tide, at I to I rejser hjem, hva? Så er det vel på tide at sige farvel, siger Lili. Det er det måske. Er det på tide at sige farvel? Det er det nok. Okay, vi er hjemme hos Moody. Honey, I'm home. Hey, skat, jeg er hjemme. Wow. Oh, Natalie, du er tilbage. Jeg tror du ville blive i Iketown længere. Især efter, du havde sådan en sej kamp. Oh, jeg var så vildt betaget over at se min egen lille pige kæmpe i perfekt synkronisering, kæmpe i tandem med
med hendes Pokémoner. I sådan en perfekt tandem med hendes Pokémoner. Måske er det, vil det være en god idé at prøve den der ø-udfordringsting. Måske er det noget, du kun kan gøre i Alola, ikke også? Men lige nu, så har jeg en aftale med min seng, fordi jeg har danset mine fødder af til festivalen, så hun har danset hele aften. Så godnat, min skat. Du må også hellere få noget søvn, siger hun. Okay, så det kan være, vi skal have noget søvn, og så se at komme videre. Eller også, healer lige vores Pokémon, og så skal vi videre med vores eventyr. Det næste dag. Hvad siger hun her? Åh, hvad er det for et dejligt vejr. Jeg kan vide, hvad der sker i dag, eller hvad dagen vil bringe mig, siger hun. Og en besøgende. Hvis det er Kukui, så vil han sikkert bare gå ind uden at vinde på os. Ja, det vil han nok. Lad os lukke ud og se, hvem det er. Det kan godt være, det er Kukui. Jeg kan faktisk ikke huske det. Hallo? Der er faktisk ikke nogen. Er der nogen? Det er måske nogen, der venter på os rent faktisk. Så vi går udenfor. Det er Lily. Aha. Hvad vil Lily nu? Professoren sagde... Hey, Lily. Kan du ikke lige hente den der store, seje nye træner der? Så jeg er her faktisk for at vise dig vejen til hendes, til professor Kukuis Pokémon Laboratorium. Så hvis du venligst vil komme med mig, det er den her vej. Natalie, siger ens mor. Hvad siger hun nu? Hey her, der er en lille smule penge til dig, eller lommepenge til dig. Så lad nu være med at bruge dem på et eller andet dumt. Okay, det skal vi nok lade være med. Oh, well done. Okay. Det var godt klaret, Natalie. Du er allerede i gang med at lave nye venner, eller finde nye venner. Lave nye venner. What? Du er allerede ved at finde nye venner, ja. Og hvad er det for en sød lille ven, du har fundet? Jeg vidste, at Lola ville være et super fedt sted for os. Og vi bliver bare ved med at finde super fede mennesker her. Mig? Og tak skal du have, siger Lille. Mit navn er Lille, og det er meget, meget, meget fedt at møde dig, siger hun. Fedt. Det går godt her. Det er en fed by. Jeg vil også, altså, hvem vil ikke bo på en ø, der minder om Hawaii? Altså, come on. Det ser ud som om, det er endelig er din tid til at skinne. Your time to shine. Hvad er det nu, man siger på dansk? Det kan jeg ikke huske. Du må hygge dig derude sammen med Litten, og du må endelig ikke være væk i alt for lang tid. Det skal vi nok prøve at love, men det kan ikke helt leves, vel? Det er i hvert fald et langt eventyr nu, det ved jeg, for jeg har spillet sådan. Du har en meget, meget sød mor, har du ikke? Vi må hellere se at komme afsted. Jeg vil love dig at vise dig Pokémon Research Lab, eller Pokémon Laboratoriet, ikke? Så lad os komme afsted. Vi skal ud i det blå, kun med klipklapper på. Hov, der er en Tauros. Du skal stoppe med det, Tauros. Du skal slappe af. Du kommer til at slå nogen ihjel. Du kommer til at gøre skade på nogen, hvis du er sådan så voldsom. Så det kan vi ikke lide. Nå, så vi skal ikke den vej. Hvad for en vej skal vi så? Og hvor er mit kort? Not that way. Jeg har ikke fået mit kort her endda. Jeg kunne ikke få lov til at bruge mit kort. Jeg tror, vi får vores kort senere. Det er heller ikke den vej, er det? Nå, vi skal faktisk den her vej. Lille siger, du kan kun komme hen til professorens laboratorium ved at komme igennem det høje græs hernede. Han siger, at vores undersøgelse af Pokémon moves og angreb er bedre, når han er... Altså, han mener, at hans forskning i Pokémon moves, angreb osv. er bedre, når han har Pokémon rundt om sig. Okay. Det giver også god mening. Hvis man skal studere noget, så må man også studere, altså, Pokémonerne. Og fordi jeg ikke er en træner, så bliver jeg nødt til at bruge repels hele tiden. Og repels, det er en ting, du kan købe i spillet, som holder Pokémoner væk. Så hun bruger repels hele tiden. Så vidste du også godt, at repels får Pokémon til ikke at angribe dig? Det vidste jeg godt. Og forresten, Nebik også. Og jeg mener egentlig Cosmog. Cosmog
er en meget, meget sjælden Pokémon, og den er kommet fra et sted, som er meget, meget langt væk. Okay. Pew! Så det, og den, det ser ud som om, at Cosmog har en meget, meget speciel kraft, som den brugte, og den brugte den engang til at redde mig, da jeg var i fare. Men der var nogle andre mennesker, som vil gerne bruge Cosmog og bruge de kræfter, som Cosmog har, til deres egen vinding. Det er derfor, at det kun er professoren og Kahuna, Hala og andre mennesker, som jeg ved, jeg kan stole på, som må vide, at Cosmog er der. Kan du holde på en hemmelighed? Kan du lade være med at fortælle andre om Nebbi og hvad der skete på den bro? Vil du ikke nok? Det vil vi selvfølgelig gerne. Der får vi ikke engang lov til at vælge. Selvfølgelig vil vi det. Vi skal ikke fortælle. Vi fortæller ikke nogen som helst om Nebbi. Hvad sker der her? Okay, der er træner overalt her. Lad os lige kæmpe mod ham her. Det bliver nok også den sidste kamp, før vi stopper det her afsnit. Jeg ved ikke lige, hvad det her er. Det er som om, jeg prøver at være unge med de unge nogle gange. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Okay, vi blev challenged by Kevin, som har en Grubbin. Og Grubbin er bug, og vi kaster Jan ud, så Grubbin får tisk. Jeg er ked af det, Grubbin. Og vi kaster lige noget ild på den. Okay, det er super effektivt. Og den bruger String Shot. Jeg tror, det reducer vores speed, så vi ikke lige så hurtige. Det sker. Ja, jeg tror, det er. Yes. Speed har slidt vel. Det skal være, at Grubbin er hurtigere end os nu. Ja, det gjorde den også. Den er hurtigere end os nu. Vi er næsten level 10. Det er altså fedt, at Litten gør det der med ryggen. Det er altså en sød lille detalje. Altså i forhold til, hvor mange Pokémoner der er i det her spil, så er det altså fedt, at de har nogle små detaljer til de enkelte Pokémoner. Så det gik super fedt. Vi startede med den her Pokémon, og vi tiskede bare folk. Igen, som altid, det her til slutningen på det her afsnit. Tusind tak, fordi I så med. Det er simpelthen så fedt, I ser med. Og som altid, ram den like-knap. Fortæl jeres venner om det. Og så ses vi i næste afsnit, hvor vi forhåbentlig er nede og siger hej til professor Kukui. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet. Og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.